Er du der? Jeg troede, du var gået i seng. Jeg vil godt snakke med dig. Kan vi gøre det i morgen, Adam? For det har været en lang og besværlig dag for lille Christoffer her med al den opmærksomhed. Ikke også, skat? Jeg vil godt snakke med dig nu. Ja. Ja, hvad så? Smut lige ind på fars kontor, skat, ikke? Og tag et tæt på, så du ikke får sig. Ja, hvad er det med dig? Hvad er der galt? Hvad er det med lavkagen? Hvad nu, hvis det ikke er djævlen, der tester dig? Hvad mener du? Hvad nu, hvis det ikke er ham, der har været efter dig alle de år? Nå, så du vil famle lidt igen, Adam. Ja, godt. Så hvis ikke det er djævlen, hvad er det så? En lille nisse måske? Eller så lige pludselig så er fuglene og komfuret og ormene, det er bare rent tilfældighed. Er det det, du går og siger til folk nede i byen nu? Adam, er det det? Gud. Hvad bare? Gud. Hey, jeg forstår ikke, hvad du siger. Hvad nu, hvis det er Gud, der er efter dig, og ikke djævlen? Hvorfor i alverden skulle han dog være det? Det er, fordi han hader dig, Ivan. Jeg har læst den her bog, Jobs bog. Ja. Den du også læst, ikke? Ja, den har jeg så aldrig fået læst, for den handler jo bare om en krokodil. Eller, det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Ja, der er masser med en krokodil i. Men den handler også om noget andet. Kan du huske, Gud slår Jobs kvæg ihjel? Hans 7 kameler og hans 10 børn. Hvad? Han tager alt frem og gør ham spedalsk. Mener det der om noget, Ivan? Jeg har jo aldrig haft en kamel. Se på mig. Se på mig, Ivan. Du ved godt, at det er Gud, der har gjort alt det her, ikke? Du har ikke Gud på din side, Ivan. Jo, jeg har. Men jeg tror ikke en skid på noget af det her pisse her. Du skal bare vide op dit syge lille hoved, ikke? At det er Gud. Djævlen har ikke brugt så meget som 2 sekunder på dig. Gud vil ikke hjælpe dig, Ivan. Han vil slå dig ihjel. Men du er bare så tykhoved, at du ikke kan fatte det. Hvorfor gør du det her mod mig? Det er fordi, jeg er ond. Og der er ikke noget, du kan gøre ved det.